op til flere gange. Han ligger som den frie hætter her ved standardsituationer. Ja, Dumic, det er godt spillet her. Thomas Rasmussen, de to indskifter, der arbejder sammen. Thomas Rasmussen, 2-1. Det er 4 lange og 7 brede siden han sidst har scoret et mål i Superligaen. Men i dag, hvor han lige pludselig kommer ind på kanten, jamen så bevæger han sig ind midt i banen og gør det, han engang var rigtig god til. Han var nemlig engang målscorer. Ja, det var han. Han kan spiller. Og så har Brøndby måske den længe ventede sejr inden for rækkevidde. Skal holde den 10 minutter endnu, så undgår de endnu en ydmygelse. Papjuk, der kommer ufrivilligt til at slå den ind i midten. Og så den her, både med Dumic, slår den ind, både med held og dygtighed får han med. Og så er han iskold, når den endelig skal slås ind her. Thomas Rasmussen. Og altså meget overraskende, at Auri Skabalius i dag lige pludselig vælger at putte ham ind på den position, må man sige. Men på en aften eller en eftermiddag som den her er det jo. Der ender det jo med at være noget, træneren bliver erklæret for at være det genialt, fordi han gør.